senere i 2-1. Du må godt lige sende mig det klip, da Mathias scorer på den. Det var han jo lige ved at gøre før, men så du ikke, han reddet? Nej, jeg så det faktisk. Nå, hvis Mathias gør det, så, så kan jeg da bestikkes. Men, så er det nu. God redning. Den kan du godt være tilfreds med. Kom så. Ej! Du kan få din souvenir optagelse nu. Så er det nu, Claus. Så er det fandme nu, hvis den skal ind. Hvem er det, der står der? Det er 27. Det er Adrian. Så Christian, luk den så ind. Så. Det var så ikke særlig godt. Det var ligesom, hvad hedder det? Så du ikke Champions League-kampen i går? Nej, så den ikke. Nå, han skød den under muren. Så du det? Det siger Gabriel. Og så er der hul, så. Kæft, han er god. Din målmand søn. That's too close, but it could go in. Box, Mathias, in the box! Oh, what's that? Right to the goalie. Mathias! Oh, Mathias, that was your chance. Oh. No chance, okay. That was a little risky. Ay, ay, entra. Oh. Add in a tempo. Sometimes it's better to be lucky than good. That's right, yeah. What's going on over there, Scotty?